push the tempo, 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 push the tempo. Eu vou melhorar o papel, mano. Ils ont tout ça, pas. Parmi ceux qui jouent, là. On dit aux deux, ils ont l'eau là. Des mains de barre, hein. Des mains de barre, oui. Det blir jo en vanlig stopp. Får han å spise, det er litt spennende. Jeg håper, vi skal sætte pis på vej ned. Sandwich. Det kan du ikke. Jeg husker, de er her aften. Der er masser af pis til mig. Vi er jo fældig om aften. Hold da kæft, det er også først det, der er her. Hvad? Godmorgen. Vi stopper det godt. Hvad siger du, Lars? Godmorgen. Det skal godt, at jeg er hjemme endnu snart. 8 timer, så er jeg med. 8 dyre. Klokken 4. Ja. Nej. Det er en fordyre, hva'? Jeg håber, der er der. Giv den gas. Er det klart? Kan jeg få den gas? Og stop og hop. Hold hjælp med bak der. Det er jo så sygt, det her. Han kører rådden selv, hver gang til. Det er fortsat ude i søen. Nej, det er ikke det. Nej, nu. Ja, det var senere. Wow, nigga, J.A. Er det nogen, der tager nogle billeder af det der? Ja, det er noget af en lille... To the max. To the max. To your last. Huh? To the max. Ooh. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh yeah! Oh yeah! Get det ikke? Hallo? Og vi kan ikke være greens, ikke? Vi er jo ikke gay nok. What the fuck, man? Hvad sker der, man? Det er fordi, du ikke kender en iPad, og det er derfor. Med munden, eller hvad?